er vi på vej op til Trolltunga, som er et markant klippefremspring ud over Ringedalsvatnet. Det er i kanten af Hardangervidda, over for byen Odda. Odda da. Det er næsten ikke kort. Det er derfor, vi først filmer nu. Det andet, det har været pinligt for alle sammen. Det er mig. Så har vi været ude for Trolltunga. Det har jeg. Peter han tog ind. Det er bare så kø i lang tid. Så jeg ikke turde stå ned. Gør noget alligevel, og så var skønt synd og se dum ud. Men det er fedt nok. Og så har vi så sat kursen tilbage mod parkeringspladsen P3, hvorfra der totalt set er 20 km i alt. Den er anstået til at vare 7-10 timer, men vi fandt jo nogle utrolig gode steder at holde pause og sidde og nyde udsigten, og hvorfor skulle man ikke også det, når vejret er så godt? Så vi brugte samlet set 14 timer, og det var helt fantastisk. Man skal, uanset årstiden, tage godt med tøj med, fordi vejret i byen er ikke nødvendigvis det samme som op på fjeldet. Udover at få luftigt fodtøj og påklædning, så skal man selvfølgelig også sørge for at have mad og drikke med, og vand kan man selvfølgelig skaffe deroppe, der er rigeligt af det, og det smager fantastisk. God tur, vi ses derude.